Hej YouTube. Så er jeg tilbage. Episode 3. Det er selvfølgelig mega nederen. Mit hus er sprunget i luften hernede. Så har vi bygget et nyt have. Som I kan se, jeg har været lidt i gang. Og imens her, så har jeg fundet 9 diamonds. Ja, det er meget heldigt. Det er selvfølgelig det gode ved det. Men det dårlige ved det er sådan set at miste mit hus. Det har jeg fortalt. Bla bla bla. Sådan slutter det nogle gange. Eller sådan er det nogle gange. Jeg har selvfølgelig brugt rigtig lang tid på at gøre alt. Have lignet alt det sten og have ikke været tålmodig at vente på det her. Altså, det er jo mega sindssygt. Au. Okay, jeg skal lige passe på, hvor højt jeg bygger huset. Det gør sådan set ikke noget, hvis jeg bare har et halvt liv tilbage. Okay, jeg mister kun 3 liv af det. Så må jeg godt gøre det her til. Ja, det er fint. Ja, der er vist også ellers lidt flere liv. Det er selvfølgelig det dårlige ved det. Ups. Det bliver i hvert fald hele inden jeg kommer der, tror jeg. Men. Whee! What? No. Og selvfølgelig ikke så meget sten. Og ikke lige så meget sten til. Jeg har i hvert fald ikke nok sten til at bygge det her. Men jeg tror, jeg klipper det her med at bygge. Det tror jeg klipper ud. Ved at jeg bygger. Okay, det gør jeg ikke. Vi skal jo helst ikke tro, at jeg bruger kreativ eller noget. Det vil jeg helst ikke have, I skal gå og tro om mig. Så bliver jeg ked af det. Okay, nu skal jeg lige vente på, at få nogle flere liv. Jeg skal bare op til 8 liv eller sådan noget. Ja, det er fint. Wow! Au, jeg vil ikke lige ud af det. Kan lige sætte her. Ja, det der, det skulle være noget højt op. Fordi jeg tænkte mig at lave sådan et kæmpe hus, hvor jeg bare mega mange etager. Au. Og jeg håber på, at jeg kan finde en masse diamond. Men den her episode handler nok bare kun om at bygge, og det gør de næste 4 gange måske. Også det måske være lidt kødende, men bare roligt, jeg skal nok lave noget andet end bare bygge huset. Men det er fordi, det er ret vigtigt at bygge huset. Derfor er det derfor, jeg bygger det her, fordi jeg har mistet mit andet. Og det er selvfølgelig ikke. Nej! YouTube, ikke være bange. Jeg skal nok hente det igen. Heldigvis bor jeg så tæt på der, hvor jeg spawner. Så er jeg sådan set lidt ligeglad med at dør. Bortset fra, hvis jeg har sindssygt meget XP. Så gør det jo selvfølgelig noget, jeg dør. Så skal jeg bare lige have lidt ting. Sådan der. Altså ikke hvis tingene forsvinder, så kan det godt være, at jeg bliver sur. Ja. Har jeg virkelig allerede så kun så lidt sten tilbage. Det var ikke godt. Det skal blive den her video. Ja, okay, den her video det skal nok blive god lang. Måske et par 7 minutter eller sådan noget. Ligesom de andre cirka har været. Og min pande bliver totalt meget. Jeg mister 6 liv. Jeg har faldet ned der. Så jeg skal have
Jeg skal have 7 liv i hvert fald. Eller 6,5. Før det her. Men jeg synes, det er mest sikkert, at der er fuldt liv nu. Det er det jo også. Wow. Der er lige 2,5 lige tilbage. Det er fordi, Lille spiller på fredelig, så. Fordi. Ellers er det ret irriterende. Lad os se, hvor langt jeg er kommet. Wow. Jeps. Au. Okay, nu mister jeg ikke lige så mange liv. Okay, nu har jeg kun 3 6 tilbage. Okay, måske skulle jeg lave noget andet end at bygge nu. Men lige så skal jeg lige ind og sætte nogle kister bare lige til at starte med. Bare lige her. Den sætter jeg bare lige der. Ups. Lægger bare alt det her i. Bare lige sådan en hovedkiste. Okay, måske skulle jeg faktisk bare stoppe den her video. Så vi ses YouTube. Jeg slutter lige af her over den kiste. Og det kan godt være, at der går lidt tid før det er, at jeg laver en ny video. Altså, input den her